Hej, mit navn er Dennis. I denne videovejledning vil jeg vise, hvordan man sætter Mammut Nem Handel op. Du burde have modtaget en mail fra os med link til programmet, til en vejledning omkring, hvordan du sætter din Mammut Nem Handel op, samt hvordan du installerer selve Mammut Nem Handel programmet. I det her afsnit vil jeg koncentrere mig om, hvordan du sætter din Mammut Business Software op. Til at starte med skal du gå i menuen Vis og ned i Indstillinger. Vi skal ind under Firmaindstillinger. Under firmaindstillingerne er det vigtigt, at du har angivet din firma et navn, dit firmanavn, og at din adresse er angivet korrekt. Og klik på knappen Adresse og kontroller dine adresseoplysninger. Klik på Finansielle indstillinger. Og klik på Bankkontonummer. Sikre dig, at dine informationer om din bank er tastet korrekt. Klik på Bankoplysninger. Her skal du være sikker på, at du har skrevet bankens navn. Klik på OK. Du skal også sikre dig, at dit CVR-nummer står korrekt, samt dit kreditornummer. Når du er færdig, klikker du på knappen OK. Derefter klik på fanebladet indstillinger per modul og klik på tilbud ordre fakturer. Her skal vi op og have fat i fanebladet eksport. Sikre dig, at der er flueben i Generer e-fakturer i dansk OIO XML-format. Nu skal du vælge den mappe, du ønsker at lægge dine OIO XML-filer i. Vi anbefaler, at du lægger mappen i roden af C-drevet. Klik på OK. Klik på OK. Og gå log dig ud af indstillinger. Nu skal vi sætte din debitor op, så din debitor er klar til at modtage e-fakturer, hver gang du fakturerer. Klik på Kontakt og find din kontakt. Under kontakten skal du ind på fanebladet Andre oplysninger. Under kontakttype skal du vælge Bruger af e-fakturer. Du skal sikre dig, at debitorens CVR-nummer står korrekt, samt at deres GLN-nummer står registreret korrekt. Klik derefter på krydset. Lad os gennemgå, hvilke indstillinger der skal være sat op på en faktura. Start med at klikke på Salg og klik derefter på Fakturer. Vi opretter en ny faktura ved at klikke på Ny og vælger vores debitor. Vi vælger at oprette en ny ordre. Fakturadatoen skal være sat på din ordre. Klik på knappen med de tre prikker og vælg din fakturadato. Deres reference skal også være udfyldt. Referencen skal være oprettet ind under debitoren. I højre hjørne kan du se, at din ordre er registreret til e-fakturer. Gå ind på fanebladet Diverse. E-fakturer har den eget fra debitoren. Giv din ordre et rekvisitionsnummer. Det skal være udfyldt. GLN-nummeret er ligeledes hentet fra din debitor. Du er nu klar til at fakturere. Klik på Fakturere og sig ja til at gemme ændringerne. E-fakturen står den til per automatik. Du skal blot klikke OK. Du får nu en besked om, at det er en e-faktur og vil derfor ikke blive skrevet ud. Klik på Ja. Der er nu genereret en OIO XML-fil, som ligger i den mappe, vi har valgt som udvekslingsmappe. I mit tilfælde valgte jeg mappen C og e-fakturer. Her ligger din OIO XML-fil. For at få sendt den, er vi nødt til at installere selve nemhandelsprogrammet. Selve installationsprogrammet har jeg lagt på mit skrivebord. Dobbeltklik på installationsprogrammet og vælg at klikke Næste. Licensoplysningerne står i aftalen. Læs den igennem og accepter. I det her tilfælde ønsker jeg at installere det på en enkelt bordmaskine. Muligheden er også, at du kan installere det på en server og tilgå det via arbejdsstationer. Klik på knappen Næste. Her skal du vælge, hvilket ERP-system, regnskabssystem, som du vil køre nem handel op imod. Klik på Næste. Klik på Næste. I det tilfælde siger vi ja, da vi ønsker at installere det på en enkelt brugerversion. Klik på Næste. Programmet bliver nu installeret. Til at starte med angiver vi den placering, hvor i vores OIO XML-filer bliver gemt. Vi vælger denne computer, C-drevet og mappen e-fakturer og klikker på OK. Da min mappe indeholder OIO XML-filer, får jeg en besked om, at disse vil blive forsøgt sendt. Udfyld resten, CVR-nummer og kodeord,
som du har modtaget på mail. Efter indtastningen skal du klikke på OK. Installationen er nu færdig, og du kan klikke på Afslut. Vi er nu tilbage i Mammut. Vi har vores nemhandelsprogram åben foran os. Som I kan se, er faktura nummer 4 netop blevet sendt og ligger nu over under fanebladet leveret. Antallet af klip finder du i højre hjørne, skal svare til det antal af klip, som du har tilbage. Du er nu klar til at benytte dig af Visma Nemhandel. God fornøjelse.